Hej og velkommen til. I dag skal vi kigge på Homey Dash, som jeg har set flere spørge om på Facebook. Jeg vil først vise, hvordan man nemt får det til at virke, og så vil jeg vise, hvordan man får det til at virke Docker på ens on-rail server. Og til dem, der ikke lige ved, hvad Homey Dash det er, så er det et dashboard, som man kan have enten på en iPad, på en e-reader, eller også på de her små smart displays, hvilket er det, jeg skal bruge det til. Fordi jeg har købt den her JBL Link View, som er ligesom de her Google Nest Hub. Men lad os prøve at kigge på det. Vi starter med at gå ind på homeydash.com, og så kan vi se, at der er ikke så meget, men der står, at vi skal logge ind på Homey Inc. Så den åbner vi lige en ny fane her. Og vi logger ind. Log. Og så her, der trykker vi F12. Går over i den faneblad, der hedder Console. Og så tager vi lige, holder kontrol ned og lige trykker den der URL op i en ny fane. Og hvis vi så lige går tilbage til Homey Dash siden her, og lige trykker på More Information. Så skal vi lige ned til her. Står der lige sådan en URL der, vi kan kopiere. Og gå tilbage over på den anden herover. Og så udskifter vi den første del her med det, vi lige har kopieret. Sådan der. Så har jeg egentlig, hvad hedder det, Homey Dash kørende med mine enheder og i et format, der er beregnet til små skærme, som for eksempel min LinkView her. Det vi så kan gøre, det er, hvis vi lige starter Flow Editoren op og laver et nyt flow, og vi kan bare kalde det for Test Homey Dash. Så siger vi, når flowet er startet, så skal vi caste, cast til det er caste webside til køkken. Og så tager vi den her lange øl, vi har herfra, og smider over i der. Save. Og så tænker jeg lige, at jeg tager og filmer, hvad der er, der sker, når jeg trykker på testknappen her. Så forhåbentlig, hvis alt går vel, så kan I se billedet et eller andet sted her. Så vidt, så godt. Men vi vil også gerne kunne aktivere det udefra selve vores smart device. Så skal vi ikke lige starte med at lave et virtuelt device? Vi går ind i developer mode. Så går vi over under tools og ned under pairing. Og vi vil gerne have et virtuelt device og et device. Og vi kan jo så kalde det for Homey Dash. Næste. Og her der vil jeg sådan socket, fordi jeg gerne vil have noget, jeg kan tænde og slukke for. Bum. Så har vi et nyt device. Så kan vi gå tilbage til vores flow og fjerne det her kort her. Og tilføje vores nye Homey Dash. Sådan der. Save. Og så kan vi tilsvarende lave en der hedder Homey Dash off. Hvor vi bare stopper casting. Save. Og så tænker jeg lige, at jeg lige laver en videosekvens, for man kan se, hvad der sker, når vi aktiverer dem her med stemmen ude i køkkenet. Synkronisér enheder. Helt i orden.
Synkronisere enheder til Harmony Smart Relinker Homey. Tænd Homey Dash. Okay, tænder Homey Dash. Sluk Homey Dash. Helt i orden. Slukker Homey Dash. Tænd Homey Dash. Helt i orden. Tænder Homey Dash. Som man kunne se, så giver det mere mening at swipe, hvad hedder det, Homey Dash'et væk, hvis man ikke skal bruge det mere, end at det stedet sige, at den skal stoppe, for så viser den virtuelle kontakt i stedet for at bare fjerne den. Men nu kan vi nemt få dashboardet frem, hvis vi gerne vil have det. Jeg afbryder lige mig selv engang. Siden jeg lavede de her optagelser for et par uger siden, så har jeg oplevet, at selve den virtuelle kontakt ikke rigtig slukkede, når man swipede til siden. Og det gør det jo lidt dumt, fordi så skal man ind og manuelt slukke den, for så at kunne tænde den igen. Eller bede Google om at slukke den, for at kunne tænde den igen. Så jeg har så forsøgt på at fifle med på Flows for at få den slukket automatisk. Så det vil jeg lige vise jer, hvad der er lykkedes og hvad der ikke er lykkedes. Til at starte med, der prøvede jeg det her. Og lave et tjek på, hvem Karsten den stoppede ude i køkkenet. Og så slukke den virtuelle kontakt automatisk. For det gav en fin mening op i mit hoved. Men nu forholder det sig sådan, at når man bare swiper til siden, så pauser den kun Karsten og ikke stopper den. Så det hjalp ikke rigtigt. Der har jeg så lykkedes med at lave en anden ting her. Jeg har deaktiveret den, der hedder Homey Dash Off, selve den her, vi lavede lige før. Til gengæld, så har jeg lavet det her flow, hvor i samme øjeblik, der sker en ændring, så slukker den kontakten. Og det virker. Det, der så skete, hvis jeg havde den der hedder Homey Dash Off, aktiveret også, det var jo selvfølgelig så, at når først at den her, den så slukkede kontakten, så gjorde den her jo så det, at den stoppede Karsten, så det vil sige, at hvis Homey Dash-bordet var aktivt, så fjernede den det. Så derfor kan vi så ikke bruge den til noget, men hvor tit har man også brug for at sige, at den skal slukke den virtuelle kontakt, hvis den slukker automatisk igen med det samme, så snart at flowet starter med at aktivere Homey Dash. Nå, lad os lige komme tilbage til videoen. Og nu kan vi så passende udvide hele det her show her med at få koden til at køre på vores egen server, så vi slipper for at skulle bruge en server ude i byen. Jeg starter med at gå ind på min OnRaid server under apps og søger efter på med -reborn. Og normalvis så vil den ikke blive vist her, men så klikker man på get more results from Docker Hub. Og der kan man så finde den hernede, Homey Dash Reborn. Og jeg vælger mit netværksinterface og en IP-adresse, jeg vil bruge. Og det her, det er ikke strengt nødvendigt, det er bare for, at man kan nemt kan klikke sig ind på den fra selve GUI'en her. Men det er sådan set det, jeg lige skulle bruge her. Apply. Og done. Så går vi over i Docker-tabben. Og finder Homey Dash der. Og her der har vi så igen token, men den havde vi jo stående, bum, blandt andet her, token. Og jo er dansk. Bum. Og så tager vi IP-adressen heroverfra. Og går tilbage til vores flow. Og så kan vi udskifte hele den her lange her. Og hele den der lange der med den korte øl der. Save.
Og en ting, der så er lidt federe ved at have den kørende selv, det er, at man kan skifte themes, så man kan rent faktisk få den til at se ud, som man gerne vil. Og det var egentlig alt, jeg havde for den her gang, så hvis der er ris, ros og så videre, så ned i kommentarsporet, og ellers ses vi bare i en anden video. Hej!